Flyt dig. Smut ud af mit hus. Hvad fatter du ikke? I er skilt. Ordene ramte som piskeslag i den silende ran. Københavns himmel havde åbnet for alle sluser, og det var ikke bare en byge, det var et skybud, der hamrede ned på asfalten, på bilerne, på den tunge, sorte jernlåge, der lige var smækket i bag hende med et metallisk brag, der skar igennem tordenens rumlen. Lyden af låsen, der blev vredet om, var lyden af et liv, der sluttede. Et lille kvalhæk undslap hendes læber, så stille, at hun knap selv hørte det over larmen fra uværet. Freja, 28 år gammel, havde sat sin underskrift på skilsmissepapirerne for præcis 12 minutter siden. Der havde ikke været tid til at trække vejret, ikke et øjeblik til at samle sig, før hendes nu tidligere svigermor, Lene, havde viftet hende ud af døren med en afvisende håndbevægelse, som om hun jo en vildfaren kat på porten. Du er ikke en del af den her familie længere. Skrid. Nu stod hun her. Alene på et fortov i Valby. Jernlågen var kold og ubarmhjertig, dens våde tremmer spejlede hendes eget ligblege ansigt. Hun lagde instinktivt en hånd på den nederste del af sin mave, hvor en skarp, krampende smerte pludselig skød op gennem hendes krop. Det føltes, som om nogen vred om hendes indvold. Ingen vidste det. Ikke en levende sjæl. Ikke engang manden, hun lige var blevet skilt fra. Ingen vidste, at hun var gravid. Et iskoldt vindstød fangede hende i nakken og fik hende til at snappe efter vejret. Hun vaklede et skridt tilbage, og den lille rullekuffert, hendes eneste bagage, mistede balancen og væltede med et hult, klask, ned i en stor vandpyt. Lyden var som et ekko af det fald, hun selv følte indeni. Hendes lyse hår klæbede sig til ansigtet, regnen sivede ind under kraven på hendes tynde jakke, og de iskolde dråber blandede sig med tårer, hun ikke engang vidste, hun græd. Hun kunne ikke skelne mellem himlens kulde og den isende kulde, der kom fra menneskene bag lågen. Ensom. I regnen. Med en voksende smerte i maven og intet sted at tage hen. Hun forsøgte at løfte kufferten, men hendes hænder rystede så voldsomt, at hun knap kunne gribe om håndtaget. Hver skridt føltes som en kamp for luft. Lyset fra en nærliggende parkeringsplads kastede et skarpt, hvidt skær på hendes rødspringte øjne og gjorde scenen endnu mere hjerteskærende. Freja turde ikke hulke. Hun var bange for, at lyden ville forstyrre den lille spire inde i hende. Hun viskede ud i den våde luft, en bøn til det eneste, hun havde tilbage. Lille skat. Vær sød at holde fast. Bliv hos mor. Mor har brug for dig nu. Regnen svarede med et endnu kraftigere vindstød. Da hun endelig nåede ud til den større vej, skar et par skarpe forlygter gennem mørket. En kulsort, skinnende Mercedes S-klasse gled lydløst ind til kantstenen og stoppede lige foran hende. Bildøren gik op, og en chauffør i uniform skyndte sig ud og åbnede en paraply, før han åbnede døren til bagsædet. Ud trådte en høj, rank skikkelse. Søren Lindberg. Bestyrelsesformand for Lindberg Holdings, en mand, hvis navn alene fik folk til at rette ryggen i hele landet. Han gik direkte hen til hende, tog sin dyre habitjakke og lagde den over hendes hoved for at skærme hende mod den værste ran. Hans stemme var hæs, fuld af en undertrykt smerte, der var langt værre end vrede. Der var ingen bebrejdelse, kun en afgrundsdyb sorg. Min pige. Hvorfor står du herude alene i det her vejr? Freja stivnede. Hendes læber bævede. Far. Jeg ved ikke, hvor jeg skal gå hen. Søren lagde en let rystende hånd på hendes skulder. Du skal ikke gå nogen steder hen mere. Du skal med far hjem. Den ene sætning fik hele verden, hele det larmende skybud, til at stoppe i et enkelt hjerteslag. Og i det øjeblik, 20 meter længere nede af vejen, under det lille halvtag ved en lukket kiosk, stod hendes eksmand, Lukas, som frosset til is. Han var løbet efter hende, fordi han ville sige et eller andet for at gøre afslutningen mindre brutal. Men det, han så, var hans ydmyg, simple Freja blive hjulpet ind i den mest magtfulde mands bil i hele København. En bil, han end ikke ville ture røre ved. Lukas tabte den regnjakke, han havde haft med til hende. Regnen piskede ham i ansigtet, men det var ingenting i forhold til den smerte, sandheden forårsagede. Hun kaldte ham far. Var hun Søren Lindbergs adoptivdatter? Hans stemme sad fast i halsen. Alle de gange, han havde været frustreret.
Alle de gange, han havde såret hende. Alle de gange, han havde anklaget hende. Hver eneste mistanke, hvert eneste hårdt ord, forvandledes nu til knive, han havde stukket i sig selv. Bilens lygter fejede hen over hans ansigt og blottede den rå, skamfulde anger i hans øjne. Han ville løbe hen til hende, råbe hendes navn, spørge hende, hvorfor hun aldrig havde sagt noget. Men hans fødder føltes som om, de var støbt fast i den kolde cement. Hans hjerte var et gabende hul. Alt, han kunne se, var Frejas ryg, da hun forsigtigt blev ført ind i bilen. Han så, hvordan hun instinktivt holdt en hånd på sin mave, en bevægelse, han altid bare havde affejet som lidt mavepine. Han anede ikke, at hun bar på deres fælles barn. Døren på den store Mercedes lukkede med et diskret klik, og bilen gled væk i natten og tog halvdelen af hans liv med sig. Lukas stod alene tilbage i regnen, der nu føltes tæt som tåge. Et spørgsmål rungede i hans hoved som en forbandelse. Herregud! Hvem er det, jeg lige har mistet? Mercedesen gled lydløst gennem regnen og kørte Freja til Søren Lindbergs pragtvilla i Hellerup. Det enorme hus var badet i et varmt, gyldent lys, der spejlede sig i de blanke marmorgulve og fik hendes øjne til at svide. Hun havde boet her engang. Hun havde kaldt dette sted for sit hjem, men hun var flygtet for mange år siden, drevet af et brændende ønske om at leve et helt almindeligt liv. Stilheden i den store hall var så total, at hun kunne høre sit eget hjerte banke. Søren lagde sin jakke over hendes skuldre og så på hendes drivvåde hår med røde øjne. Hvorfor skjulte du skilsmissen for mig, Freja? Hvor længe havde du tænkt dig at bære det her alene? Freja bøjede hovedet, og stemmen svigtede hende næsten. Jeg ville ikke bekymre dig, far. Jeg troede virkelig, at hvis bare jeg levede et simpelt liv, så kunne jeg få lov til at beholde en normal familie. Søren trak vejret dybt, som for at tvinge den vrede, der boblede op af ren og skær kærlighed til hende, ned igen. Min pige, der er intet galt i at ønske sig lykke. Men den vej, du valgte. Du har gået alene på den alt for længe. Freja pressede sine hænder hårdere mod maven for at skjule den murrende smerte, der strålede ud indefra. Hun ville ikke fortælle ham om graviditeten. Hun var bange for, at det hele ville blive til en mediestorm, bange for, at hendes barn ville blive født med et stempel som Lindbergs barnebarn, bange for endnu engang at miste det simple liv, hun havde kæmpet så hårdt for at bevare. Hun hviskede, far, giv mig bare et enkelt døgn til at få styr på tingene. Jeg er ikke klar til at komme tilbage hertil for alvor. Jeg har bare brug for at finde ro, før jeg kan se det hele i øjnene. Søren lagde en hånd på hendes hoved. Uanset hvad du vælger, så står jeg bag dig. I det sekund følte Freja en klump i halsen så stor, at hun troede, hun ville bryde sammen. Men hun slugte det hele, præcis som hun havde gjort i så mange år. Imens, i en anden del af byen, vendte Lukas tilbage til den tomme, lille lejlighed, drivvåd fra top til tå. Han tændte lyset. Den gule pære oplyste det gamle spisebord og 2 tallerkener, der stadig stod fremme fra deres sidste, anspændte måltid. Alting emmede stadig af Freja, men hun var der ikke længere. Da han åbnede en skuffe, faldt et lille tørklæde, hun altid brugte, på gulvet. Lukas samlede det op, og hans hånd rystede. Han huskede aftenerne, hvor hun kom sent hjem fra sit kontorjob, med iskolde hænder, men alligevel insisterede på at lave en varm portion suppe til ham. Han huskede hendes blik, når han var sur over pengemangel. Han huskede dengang, han råbte af hende, at han var træt af at bære hele læsset, og at hun bare skulle lære at bruge færre penge. Han anede ikke, at hver en krone, hun brugte på sig selv, kom fra ekstra vagter, hun tog. Der var ingen luksus, ingen overdådighed. Der var ingen løgne. Der var kun hans anklager og hans manglende evne til at lytte. Lukas sank ned på en stol og tog sig til hovedet. Billedet af hende, stående i regnen med hånden på maven, tog vejret fra ham. Da han så Søren Lindberg hjælpe hende ind i bilen, forstod han, at han egenhændigt havde ødelagt det mest dyrebare i sit liv. En sætning ekkoede i hans sind. Ingen sagde den, men han hørte den, som var den mejslet ind i hans bryst. Hvis der sker hende noget i nat, hvad har du så at leve for? I et af de store værelser i villaen havde Freja skiftet tøj og tørret sit hår, men smerten i maven var der stadig, en konstant, murrende påmindelse. Hun satte sig i en cremefarvet lænestol, lagde hånden på sin endnu flade mave og hviskede med en skælvende stemme, min lille skat. Vi to,
vi skal være stærke nu, hører du? I det øjeblik så hun sit eget spejlbillede. En kvinde, udmattet, med hævede øjne og blå læber af kulde, men med et blik, der var blevet forunderligt stærkt og ubøjeligt. Ingen vidste, at da hun forlod rigdommen dengang, valgte hun bevidst et liv som en anonym kontorassistent for at undgå alle privilegier. Hun ville leve et normalt liv, elske en normal mand og bygge et normalt hjem med den, hun elskede. Hun ville ikke have, at hendes fars penge skulle gøre hende til en, der blev beskyttet mod verden. Men fattigdom, presset for at få enderne til at mødes og en mands sårede stolthed havde langsomt, men sikkert kvalt hendes lykke. Hun lukkede øjnene et øjeblik, og en enkelt tåre trillede ned af hendes kind. Ikke af smerte, ikke af savn. Men fordi hun i samme øjeblik, som hun mistede den familie, hun havde kæmpet for, indså noget altafgørende. Barnet i hendes mave var nu den eneste grund til, at hun var nødt til at stå rank og stærk fra i dag. Freja knyttede hænderne, trak vejret dybt og traf en beslutning. Ikke mere afhængighed. Ikke af nogen. Ikke af magt, ikke af kærlighed. Mor skal nok klare dig, helt på egen hånd. I hendes øjne var den sårbarhed, der havde været der før, fuldstændig forsvundet. I stedet brændte en ny ild. En ild, der kun tændes, når en kvinde bliver skubbet helt ud til kanten af sin smerte. Det store soveværelse i Lindbergvillaen var forunderligt stille. Lyset fra en lille natlampe kastede lange skygger og fik Frejas ansigt til at se endnu mere udmattet ud. Hele hendes krop var en blanding af kulde og smerte, men den værste smerte sad ikke i kroppen. Den sad i hjertet, som var blevet flået i stykker af den mand, hun engang havde kaldt sin ægtemand. Hun lå på siden, og de jagende smerter i maven mindede hende konstant om det lille liv, der klamrede sig fast inde i hende. Hun lagde en hånd på maven, mærkede en svag, næsten umærkelig bevægelse og sukkede. Lille skat, mor er ked af, at jeg ikke kunne beskytte vores familie. Ordene hang i den stille luft og fik hendes skuldre til at synke. I den anden ende af byen kunne Lukas stadig ikke sove. Han sad op ad væggen i den tomme lejlighed, med rødspringte øjne, og kørte hænderne igennem sit filtrede hår som en mand, der havde mistet al retning. Minderne om Freja væltede ind over ham. Den første gang han så hende på en lille café, hvor hendes smil var så ægte, at han blev helt stum. Den første gang de flyttede ind i den lille lejlighed, hvor hun krammede ham bagfra og sagde, jeg behøver ikke et stort hus, jeg har bare brug for dig. Og dengang, han var rasende, fordi hans løn knap dækkede huslejen, og han råbte af hende, kan du ikke bare bruge lidt færre penge? Jeg kan ikke bære det her længere. Dengang havde hun bare bøjet hovedet og vasket op, og han havde kun set hendes hænder ryste let. Han troede, hun var træt. Først nu forstod han, at det var ydmygelse. Angeren steg op i halsen på ham og kvalte ham næsten. Han kiggede op på væggen, hvor deres falmede bryllupsbillede stadig hang. På billedet lænede Freja sig ind til hans skulder, som om det var det tryggeste sted i verden. Billedet ramte ham som et stød og fik hans bryst til at snøre sig sammen, så han knap kunne trække vejret. Lukas viskede ud i mørket, Freja, hvorfor sagde du ikke noget? Hvorfor bar du det hele alene? Men hun var væk. Han havde ingen anelse om, at da han sagde, lad os blive skilt, skubbede han kvinden, der bar hans barn, ud midt i et stormvejr. I villaen trådte Søren Lindberg stille ind i Frejas værelse. Han så hende sidde op i sengen med hænderne om maven. Han følte en klump i halsen, men holdt sig selv i ave. Han vidste, at hans datter ikke ville lytte, hvis han var for blød. Hvor længe havde du tænkt dig at skjule det her for mig? Freja for sammen. Hun greb fat i sengetæppet, undgik hans blik. Far, jeg vil ikke have, at andre skal vide det. Jeg er bange for at blive såret igen. Han satte sig på sengekanten. Hans stemme var streng, men fyldt med sorg. Du er min datter. Du er ikke alene i verden. Jeg vil ikke tillade, at du bliver smidt på gaden, mens du er gravid. Ikke en gang til. Da hun hørte ordet gravid, bed Freja sig i læben, så det blødte. Søren så på hendes hånd, der hvilede beskyttende på maven. Hans blik blev blødere, men stemmen var stadig fast. Det her barn er din fremtid. Og selvom jeg skal kæmpe mod hele verden, så vil jeg beskytte jer begge to. Frejas tårer begyndte at løbe. For første gang i mange år følte hun sig ikke fortabt, men frygten slap ikke sit tag. Hun huskede dagene med mistro,
bebrejdelser og den afgrundsdybe ensomhed. Hun havde troet, at Lukas var en almindelig mand, men oprigtig nok til at gå med hende hele vejen. Men pengemangel havde forandret ham. Mistro kvalte kærligheden, stolthed dræbte forståelsen, og det økonomiske pres fik ham til at se hende som en byrde. Hun hviskede i natten, er det, fordi jeg ikke fortalte sandheden om, hvem jeg er, at jeg selv har påført mig den her smerte? Spørgsmålet havde intet svar. Freja rejste sig, gik hen til vinduet og så regnen falde i den store hag. Duften af våd jord blandet med den kolde luft fik hendes bryst til at snøre sig sammen. Men i hendes øjne var der ikke længere den svaghed, som kendetegner en forladt kvinde. Nu var det en mors øjne. En mor, der vidste, at fra dette øjeblik var hver skridt, hver valg, hver beslutning ikke længere for hende selv, men for det barn, der voksede inde i hende. Hun lukkede øjnene og sagde til sig selv, jeg er nødt til at starte forfra. Ingen kan redde mig, undtagen mig selv. Og netop den sætning var startskud til en rejse fra afgrunden, på bare fødder og med et hjerte fyldt med sorg, der endnu ikke var helet. Den nat, i 2 forskellige dele af byen, var der 2 mennesker, der ikke sov. En kvinde, der holdt om sin gravide mave og forberedte sig på at blive alenemor. Og en mand, der omfavnede sin anger som en sten om halsen, uden at vide, hvordan han nogensinde skulle gøre det godt igen. Ingen af dem vidste, at skæbnen ventede med flere knive, klar til at stikke i deres hjerter, før de måske kunne finde hinanden igen. Freja vågnede, da en murende smerte trak sig som et stramt reb ned langs hendes hofte. Hun satte sig langsomt op, hånden fandt instinktivt vej til maven. Barnet var der stadig. Den lille, svage puls bankede stadig let under hendes håndflade. En bølge af både lettelse og frygt skyllede igennem hende. Hun forlod værelset og gik ned i den enorme stue i Lindbergvillaen. Søren sad og læste avis. Da han hørte hendes skridt, kiggede han op. Skal du have morgenmad? Jeg har bedt køkkenet lave havregrød til dig. Freja stod stille et øjeblik, hendes blik blev blødt. Far, jeg vil gerne rejse væk herfra i et stykke tid. Han foldede avisen sammen med et smæld, og hans stemme blev mørk. Hvor har du tænkt dig at tage hen, når du er gravid? Forventer du, at jeg bare lader dig klare dig selv nu? Freja pressede læberne sammen. Hun ville ikke beskyttes mere. Og hun ville slet ikke kaldes Søren Lindbergs datter, hver gang hun trådte uden for en dør. Jeg vil klare mig selv. Sætningen var stille, men urokkelig. Søren så på sin datters ansigt, hans blik var en blanding af vrede og medfølelse. Han forstod, hvad hun forsøgte at gøre, men han vidste også, at når en kvindes hjerte er blevet trampet på i den grad, vil forbud kun gøre smerten dybere. Godt så. Du må tage afsted. Han talte langsomt. Men du skal love mig én ting. Uanset hvad der sker, så ringer du til mig. Freja nikkede. For første gang i mange år gav hun ham et kram på eget initiativ. Han holdt fast om sin datter, som om han holdt hele sin verden i sine arme. Et lille, mørkt kælderværelse i en gammel ejendom i Nørrebro uden vinduer blev sted, hvor Freja startede sit nye liv. Ingen bløde tæpper, ingen stor seng, ingen chauffør, ingen livvagter. Kun en gammel madras, en enkelt gullig pære i loftet og en gravid kvinde, der forsøgte at vende sig til lugten af fugtig mursten. Den første aften vaskede hun selv gulv, vaskede selv sengetøj, gjorde rent i hvert et hjørne. Vandtrykket var så svagt, at hun måtte bruge en spand til at opsamle vand. Hendes ryg smertede, maven spændte, og sveden løb hende ned ad nakken. Men hun blev ved, for hun vidste, at fra det øjeblik hun lukkede døren til villaen bag sig, var der ingen anden at læne sig op af. Netop som hun lagde sig på madrassen, løste hendes telefon op med en besked. Jeg er så ked af det. Jeg vil gerne se dig. Det var fra Lukas. Freja stirrede på skærmen i lang tid, inden hun slukkede telefonen. Hun havde ikke kræfter til at se ham i øjnene, ikke kræfter til at åbne et sår, der lige var begyndt at lukke sig. Maven krampede sig sammen igen. Hun lagde sig på siden og trak vejret tungt. I mørket sagde hun kun én ting, lille skat, vi to skal være stærke. Næste morgen var solen skarp. Hun tog ud for at finde et arbejde. En gammel skjorte, et par pæne, sorte bukser, håret sat op i en hestehale. Hun gik fra den ene sidegade til den anden, fra spisesteder til kiosker, fra caféer til apoteker.
Til sidst fik hun et midlertidigt job som bogholder for en lille, uafhængig kiosk. Lønnen var så lav, at den knap dækkede mad for en gravid kvinde. Men hun tog imod det. Om aftenen sad hun og ordnede regnskaber for ejeren, hendes hænder rystede af træthed. Ejeren, en midaldrende kvinde ved navn Birte, kiggede på hende et par gange og spurgte så, "Du er gravid, ikke?" Freja blev lidt forlegen. "Ja, kun en lille smule." "Hvis du kan klare det, så gør du det. Hvis ikke, så sig til. Lad være med at presse dig selv. Det er en lille butik, men jeg har ikke råd til, at du falder om herinde." Ordene var lidt ufølsomme, men de var ærlige. Og Freja forstod, at udover hendes far var der ingen, der havde pligt til at passe på hende. En anden aften, da hun lige var kommet ud af badet, blev der pludselig sort i det lille værelse. Strømmen var gået. Og det varme vand var væk. Freja faldt på knæ og brugte lyset fra sin telefon til at tørre gulvet op, bange for at glide og falde. Maven spændte, fordi hun bøjede sig ned så længe, og en skarp smerte fik hendes syn til at sløre. Hun lænede sig op ad væggen og holdt om maven. "Lad mig ikke i stikken. Mor er ked af det, jeg er for svag." Tårerne løb ukontrolleret. Netop som hun var ved at give op, lød en barnestemme uden for døren. "Mor Freja? Hvorfor er der mørkt hos dig? Er du bange?" Freja stivnede. Det var lille Emil fra værelset ved siden af. Han kaldte hende mor, når han savnede sin egen. "Nej, du skal ikke være bange," hviskede hun. "Bare der er nogen hos en, er det aldrig rigtig mørkt." Ordene ramte hende selv som en knytnæve. I den anden ende af byen ledte Lukas stadig febrilsk efter hende. Han tog til det firma, hun havde arbejdet for, til den café, hun plejede at sidde på, gennem de gader, de engang havde gået sammen. Overalt så han hendes skygge. Han stod i regnen og kiggede op på de gullige gadelygter, der glimtede i den våde asfalt. "Freja, hvor er du?" Jeg tog så grueligt fejl. Men hun var ikke længere den kvinde, han kunne kalde hjem med et enkelt ord. Hun bar hans barn, og hun kæmpede alene mod hele verden. Det fugtige kælderværelse blev oplyst af den lille, gule lampe på væggen. Freja sad og foldede en stak kvitteringer fra kiosken, da en smerte i maven pludselig trak så kraftigt nedad, at hun måtte gribe fat i bordkanten for ikke at falde. En isnende kulde løb ned ad hendes rygsøjle. Barnet er i fare. Hun vidste det. Hun forsøgte at rette sig op, men hendes ben rystede, som om de ville give efter. Sveden perlede på hendes pande, og hendes vejrtrækning blev hurtig, overfladisk. Udenfor lød lille Emils stemme. "Mor Freja, jeg har tabt min plastikfisk. Jeg kan ikke finde den. Kan du hjælpe mig?" Den barnlige, uskyldige stemme fik hendes hjerte til at snøre sig sammen. Hun tvang et smil frem, selvom hendes læber var tørre og sprukkne. "Kan mor ikke finde den for dig i morgen, skat? Mor er lidt træt lige nu." Emil fnisede. "Så skal du ikke være træt mere. Mig og babyen i din mave elsker dig." Døren lukkede, og hun sank ned på madrassen. Et par simple ord fra et barn var nok til at gøre hende helt blød indeni. Ingen vidste, at en gravid, nyskilt kvinde, der lige havde forladt en luksuriøs villa og nu boede i et kvælende varmt kælderværelse, i al hemmelighed kæmpede for sit barns liv med ren viljestyrke. Hun greb fat i sin trøje og hviskede, "Jeg må ikke falde. Mor skal passe på dig." Dagen efter, da hun kom tilbage til kiosken, var hendes ansigt blegt. Birte, ejeren, så med det samme, at noget var galt. "Er du okay? Du er hvid som et lagen." "Ja, jeg kan godt klare det. Det er risikabelt at arbejde på den her måde, når man er gravid. Men hvis du vil, så gør du det. Bare du ikke bliver syg." Freja nikkede, mens hun forsigtigt lagde en hånd på maven. Hver skridt gav et lille ja af smerte. Arbejdet var simpelt, men hårdt. Hun skulle løfte små kasser med varer for at gøre status. Hun bøjede sig ned og rejste sig op igen og igen, indtil hele hendes krop ømmede sig. En gang gled hun på det våde gulv i baglokalet og var lige ved at falde. Birte råbte, "Herregud, pige. Hvis du falder, slår du jo både dig selv og barnet ihjel." Freja pressede et svagt smil frem.
der skete ikke noget. Jeg kan godt klare det. Men da hun gik ud på toilettet, lænede hun sig op ad væggen og gispede efter vejret. Maven føltes hård som sten. Hun var bange. Så bange, at hele hendes krop rystede. Hvis hun mistede barnet, vidste hun ikke, om hun kunne overleve. Om eftermiddagen blæste det op, og støv hvirvlede op og sved i øjnene. Hun bar en papkasse, mens hun instinktivt skærmede maven med den anden arm. Netop som hun var ved at låse døren til butikken, standsede en scooter lige ved siden af hende med et vin. Kvinden på scooteren råbte højt, du er godt nok fræk. Først stjæler du en andens mand, og så leger du fattig for at gemme dig. Freja stod som forstenet. Før hun nåede at reagere, sprang kvinden af scooteren og greb fat i hendes arm. Det er godt, Lukas er blevet skilt fra dig. Tror du, du kan holde på en mand, bare fordi du er gravid? Tror du, du kan spille fin dame nu? Folk på gaden begyndte at stoppe op og hviske. Er det Lukas' nye kæreste? Det forklarer, hvorfor jeg så ham med en anden forleden. Frejas ansigt blev ligeblegt. Hvert ord var som en kniv, der skar i hendes åbne sår. Kvinden var ikke færdig. Kvinder, der skjuler, hvem de er falske. Hvis min søn kom hjem med en som dig, ville jeg dø af skam. En gruppe unge mænd stoppede op for at kigge. En af dem sagde henkastet, sådan er det jo tit med kvinder, der bliver forladt af deres mand. Freja stod midt i mængden, maven krampede sig sammen, og hendes hjerte gjorde ondt. Ingen vidste, hun var gravid. Ingen vidste, hun rystede af frygt for, at barnet ikke kunne klare det. Ydmygelsen brændte, og tårerne var så varme, at hun ikke nåede at tørre dem væk. Hun forsøgte at sige, jeg har ikke stjålet noget fra nogen. Men kvinden hundlå. En som dig, der prøver at forsvare sig selv. Komisk. Lige i det øjeblik kom Birte løbende ud fra kiosken og stillede sig foran Freja. Hør her, de. Hvem giver dem ret til at tale sådan? Den pige er mere anstændig end de fleste. Hvis de ikke kender historien, så hold deres mund. Kvinden prustede og gik, men inden hun kørte væk, råbte hun tilbage, en forladt kælling fortjener ikke bedre. Freja stod tilbage, holdt om sin mave med begge hænder, neglene borede sig ind i huden, til den blev rød. Den nat lå hun sammenkrøbet på den tynde madras. Maven brændte, og hovedet dunkede. Midt i smerten lød en svag banken på døren. Mor Freja, jeg har taget en mælk med til dig. Jeg synes ikke, du spiser så meget. Det var Emils stemme. Hun smilede gennem tårerne. Tak, min skat. Er du okay, mor? Nej. Jeg er ikke okay. Jeg kunne høre, du græd. Freja bed sig i læben, mens hun rystede. Selv et barn kunne se, hvor ondt hun havde. Hun trak Emil ind, gav ham et forsigtigt kram og hviskede, hvis mor en dag bliver svag, så skal du love mig ikke at blive som mig. Du skal være stærkere. Emil puttede sit hoved ind til hendes skulder. Så vil mig og babyen i din mave være rigtig, rigtig stærke, så du ikke behøver at græde mere. Hun lå, men tårerne fortsatte med at trille. Et barns ord kunne virkelig redde en. Imens sad Lukas og stirrede på sin telefon, på endnu en besked, der ikke kunne leveres. Hans hjerte føltes som et dybt, tomt hul. Han råbte inde i sin bil, Freja, hvor er du? Men hun var ikke længere et sted, han kunne nå. Hun var faldet ned i den dybeste afgrund. Alene og gravid midt i en ligeglad storby. Og netop der, på bunden, var en mor ved at rejse sig, stærkere end nogen nogensinde havde set. Kælderværelset var stille efter nattens lange smerteanfald. Freja sad på sengen, begge hænder stadig placeret på maven, som om hun var bange for, at barnet ville forsvinde, hvis hun var uopmærksom et eneste sekund. Hendes ansigt var gustent, men hendes øjne lyste af noget nyt, af en ubøjelig beslutsomhed. Hun åbnede sin telefon og tjekkede sin konto. Der var ikke meget tilbage. Selv hvis hun fortsatte med at arbejde i kiosken, ville det ikke engang dække de regelmæssige graviditetstjek. Hun kunne ikke tage flere chancer. Hun måtte finde et sted med en bedre løn. Hun skiftede til en ren skjorte, satte sit hår pænt og så sig selv i spejlet, mens hun hviskede, vær rolig.
Dit barn har brug for, at du er stærk. Hendes mave bulede nu en smule, nok til at et trænet øje ville bemærke det. Hun dækkede den med en tynd jakke og gik ud. I centrum af byen søgte en døgnkiosk en medarbejder til nattevagter. Lønnen var ikke prangende, men den var mere stabil end arbejdet i den lille kiosk. Hun gik ind, butikschefen kiggede på hendes ansøgning, hans blik faldt på hendes mave, og han spurgte, er du gravid? Freja stivnede et øjeblik, men nikkede så. Vil det påvirke dit arbejde? Man skal stå op meget af tiden og løfte lette varer. Hun strammede grebet om sin taske. Jeg kan godt klare det. Jeg har brug for det her job. Butikschefens blik var skeptisk, men da han så hendes alvorlige attitude, underskrev han ansættelsespapirerne. Du starter på prøve. Hvis du ikke kan klare det, stopper du. Vi tvinger ingen her. Freja bøjede hovedet i taknemmelighed. Hun følte et lille glimt af håb i mørket. Den første vagt fyldte hun varer på hylderne, scannede varer for kunder og tørrede disken af. Arbejdet virkede let, men de murrende smerter i maven kom stadig med jævne mellemrum, som et urværk. En kvindelig kunde, der købte mælk, vendte sig om og spurgte, din mave er da ved at være stor. Skal du snart føde? Freja smilede svagt. Der er længe til endnu. Hvorfor tager du ikke fri, når du har det så hårdt? Det er farligt for barnet. Freja sagde kun stille, hvis jeg ikke arbejder, kan jeg ikke overleve. Kvinden stoppede op og så på hende med medlidenhed i øjnene. Og Freja vidste, at hun ikke sagde det til kunden. Hun sagde det til sig selv. Hen mod midnat, da hun var ved at rydde op efter sin vagt, måtte Freja sætte sig ned på grund af smerter. Hun holdt om maven og gispede efter vejret. Butikschefen så det, blev forskrækket og løb hen til hende. Hvis du ikke kan klare det, så sig det. Det er farligt at arbejde sådan, når man er gravid. Freja rystede på hovedet og forsøgte at rejse sig. Jeg skal bare hvile mig et øjeblik. Butikschefen kiggede på hende og mumlede, du er stadig, det er du. Men så hentede han et glas varmt vand og lagde det i hendes hånd. Drik det her. Og tag det roligt. Lad være med at presse dig selv for hårdt. En lille venlighed, men den fik hendes øjne til at svide. Imens, i en anden del af byen, var Lukas som en mand uden sjæl. Han tog på arbejde, men hans tanker var tomme. Billedet af Freja, sammenkrøbet i det gamle kælderværelse, hjemsøgte ham. Han ringede til sin mor, kvinden, der havde overfuset Freja foran alle. Mor, sagde du virkelig de ting til hende? I den anden ende af røret lød en irriteret stemme. Jeg sagde, hvad der var sandt. Den pige har kun skabt problemer for dig. Hvis hun var en ordentlig pige, ville du ikke have det sådan nu. Lukas greb så hårdt om telefonen, at hans knogler blev hvide. Mor, ved du, at hun er gravid? Der blev stille i den anden ende. Efter lang tid lød en spag stemme, er det sandt? Lukas pressede hvert ord frem. Hun er helt alene. Forstår du det, mor? Helt alene. Han smed telefonen på bordet, og tårer af vrede og selvhed trillede ned af hans kinder. Han styrtede ud af huset, startede bilen og begyndte at køre rundt i gaderne. Små sidegader, små butikker, alle de steder, hun kunne arbejde. En kvælende frygt greb ham. Tænk, hvis hun faldt. Tænk, hvis hun mistede barnet. Tænk, hvis han mistede dem begge, for evigt. Freja kom tilbage til sit kælderværelse næsten ved daggry, fuldstændig udmattet. Hun åbnede døren, og den velkendte lugt af fugt ramte hende. Men det, der fik en klump til at danne sig i hendes hals, var lille Emils stemme, der lød fra den modsatte side af rummet. Mor Freja, er du kommet hjem? Jeg har lagt en kage på bordet til dig. Du skal spise den og sove, så babyen bliver glad. Hun lå gennem tårerne. Du er så sød. Tak, min skat. Emil satte sig op, søvndrukken. Dig og babyen skal ikke være kede af det. Du må gerne kramme mig. Hun kunne ikke holde det tilbage længere og trak den lille dreng ind til sig. Et fremmed barn gav hende den varme, som hele hendes tidligere svigerfamilie ikke kunne. Den nat, mens Emil sov i sengen ved siden af,
stirrede Freja op på det fugtplettede loft og spekulerede på, hvorfor livet havde skubbet hende helt herud. Men så lagde hun hånden på maven, og de små spark indefra var som et svar. Mor, du har mig. Hun smilede et svagt, men ægte smil. Ja, mor har dig. Og i samme øjeblik hun lukkede øjnene, stod en mand ude i den mørke gade under en svag gadelygte. Han så på døren til hendes værelse, og hans hjerte snørrede sig sammen. Lukas turde ikke banke på, turde ikke kalde, turde ikke gøre hende mere ondt. Han stod der bare og så på det lille kælderværelse, hvor kvinden, han havde skubbet ud i afgrunden, forsøgte at genopbygge sit liv med rystende hænder. Og han hviskede ud i vinden, Freja, hvis jeg får en chance til, vil jeg gøre alt godt igen. Men han vidste ikke, at chancen ville komme, men ikke på den måde, han ønskede. Nattevagterne var lange og sled på Freja, hendes ben føltes tunge som bly. Da hun trådte ind i kælderværelset, havde hun knap nået at sætte sin taske fra sig, før en pludselig smerte i maven strammede sig voldsommere end nogensinde før. Det var ikke længere en murende ømhed. Det var en vridende, skærende smerte, som om nogen klemte om barnet inde i hende. Hun greb fat i bordkanten, hendes vejrtrækning blev stødvis. Hold ud, lille skat, mumlede hun som en bøn til sig selv. En bølge af svimmelhed fik det til at sortne for hendes øjne. Hun sejnede ned på gulvet, uden kræfter til at stå oprejst. Udenfor lød en banken på døren. Mor Freja. Jeg kunne høre, du kom hjem, men jeg kan ikke høre dig. Vil du åbne døren for mig? Det var Emil. Hun ville svare, men stemmen sad fast i halsen. Efter et øjebliks kamp fik hun fremstammet, Emil. Kan du åbne døren? Mor kan ikke rejse sig. Døren sprang op, og den lille dreng blev bleg af skræk. Mor? Har du ondt? Du må ikke dø, mor. Babyen er jo lille. Freja forsøgte at smile, men det blev til en forvrænget grimasse. Mor dør ikke. Giv mig min telefon. Emil skyndte sig at hente telefonen. Frejas hænder rystede så meget, at hun knap kunne taste nummeret. Hun ville ringe til Søren, men slukkede så skærmen igen. Hun ville ikke have, at hendes far skulle se hende sådan her, brudt sammen. Hun ville endnu mindre tilbage til villaen, hvor hun skulle leve som en beskyttet fange, der ikke måtte være svag, ikke måtte være træt. Hun forsøgte at rejse sig, men smerten tvang hende ned på knæ igen. Emil begyndte at græde og klamrede sig til hendes arm. Du må ikke falde i søvn, mor, jeg er bange. Freja bed tænderne sammen og gispede. Emil, hent et varmt klæde og læg det på mors mave. Den lille dreng løb afsted og udførte den lille opgave, rystende, men så hurtigt han kunne. Varmen fra det lille klæde lindrede smerten en smule, men den forsvandt ikke. Hun vidste, at det ikke kunne fortsætte. Hun måtte til lægen. Hun måtte vide, om barnet var okay. Men hun havde kun et par 100 kroner tilbage, efter hun havde betalt husleje. Var det nok til en lægeundersøgelse? Til medicin? Til en taxa? Hun slugte tårerne. Det er okay, mor klarer det. Men før hun nåede at rejse sig, lød der tunge skridt ude i gyden. En velkendt, slæbende lyd. En stemme, så fuld af smerte, at hun genkendte den med det samme. Freja, er du derinde? Lukas. Emil løb ud, åbnede døren. Onkel, mor Freja har rigtig ondt. Lukas blev ligebleg, da han så hende sidde på gulvet, med hænderne om maven, sveden piblende frem og læberne gustende. Han styrtede hen og faldt på knæ ved siden af hende. Herregud, Freja, hvorfor har du ikke ringet til nogen? Freja undveg hans hånd. Gå din vej. Jeg vil ikke have, at du ser det her. Men Lukas ignorerede hende. Der var ingen stolthed tilbage, ingen såret ego, kun ren og skær panik. Hvor længe har du haft det sådan? Bløder du? Kan du holde det ud? Hun vendte ansigtet bort, hendes stemme var svag. Det er mit barn. Jeg klarer det selv. Ordene ramte Lukas som et hammerslag. Han rystede. Freja, sig ikke sådan. Det er vores barn. Du har ondt. Hun lå et bittert, hult grin. Tænkte du på det den dag, du smed mig ud?
Lukas bøjede hovedet, og brystet snørrede sig sammen. Han ville sige undskyld, ville holde om hende, ville gøre alt for at råde bod på det, men ingen ord kom ud. Da Freja så hans tavshed, sagde hun en sætning, der tog vejret fra dem begge. Jeg har rejst mig selv. Jeg har ikke brug for dig mere. Et lydløst knivstik, men så skarpt, at det standsede hans vejrtrækning. Lukas slugte sine tårer, men da han så hende vride sig i smerte igen, kunne han ikke holde det ud. Han løftede hende op i sine arme. Freja kæmpede imod og slog ham på skulderen. Sæt mig ned. Vil du miste barnet? Råbte han, og hans stemme knækkede. Spørgsmålet fik hende til at stivne. Hånden, der havde skubbet ham væk, blev pludselig slap og greb i stedet fat i hans skjorte. Hendes læber bævede, og stemmen skælvede. Ikke for hårdt. Barnet bliver bange. Lukas holdt hende tæt ind til sig og mumlede utydeligt, jeg kører dig til lægen. Jeg beder dig, lad være med at protestere mere. Freja lukkede øjnene, ude af stand til at sige et ord. Emil løb ud til døren og råbte, onkel, pas godt på mor og babyen. Jeg venter her. Lukas vendte sig om og nikkede bestemt. Jeg bringer dem sikkert tilbage. Bilen kørte afsted i natten, gadelygterne kastede et blegt skær på Frejas ansigt. Hendes vejrtrækning var svag, hånden hvilede på maven. Lukas kørte, mens han rystede. Hold ud lidt endnu. Lad være med at sove, lad være med at lukke øjnene. Du og barnet skal klare det. Hun åbnede øjnene og så på ham, hendes stemme var svag som et åndedrag. Lukas, hvis der sker barnet noget, tilgiver jeg dig aldrig. Lukas begyndte at græde uden at kunne tørre tårerne væk. Det gør jeg heller ikke. Jeg tilgiver aldrig mig selv. Natten slugte den lille bil. Indeni sad en mand, der smagte frygten for at miste den kvinde, han engang havde taget for givet. Og en mor, der kæmpede for at holde fast i det lille liv i sin mave. Og det var kun begyndelsen på de rædsler, der ventede dem. Akutmodtagelsen på Rigshospitalet var badet i et skarpt, hvidt lys, der fik Frejas ansigt til at se endnu mere gustent ud. Hvert åndedrag var overfladisk, hver krampe i maven føltes som en tung sten på hendes bryst. Lukas bar hende ind, og en sygeplejerske, der så hendes tilstand, skubbede straks en kørestol hen, sæt hende ned. Hendes mave er stenhård, der er risiko for abort. Lukas, ben blå som gelé. Han hjalp hende over i kørestolen, hans stemme knækkede. Hun har haft ondt længe. Vær sød at redde dem. Freja knudede sine hænder, hendes læber var blålige. Jeg kan godt klare det. Vær ikke bange. Men netop de ord fik alle tilstedeværende til at føle en dyb medlidenhed. En portør kørte hende hurtigt til en akut ultralydsscanning. Lukas blev stående udenfor, med hænderne flettet, rystende over hele kroppen. Han havde aldrig vidst, at frygt kunne være så altomfattende. Hver sekund, der gik, var en pine. Inde i det kolde rum mærkede Freja den kølige gel på sin mave. Hun lukkede øjnene, tårerne løb, både af bekymring og smerte. Lever barnet? Spurgte hun, hendes stemme så svag, at den næsten forsvandt. Lægen kiggede på skærmen i lang tid. Så længe, at Freja følte sit hjerte styrte mod afgrunden. Endelig talte lægen. Hjertet slår, men det er meget svagt. Hele verden stod stille. Freja brød hulkende sammen og holdt en hånd for munden for ikke at skrige. Lægen fortsatte, du har en alvorlig truende abort. Hvis du fortsætter med hårdt arbejde, for meget bevægelse, søvnmangel eller stress, vil barnet ikke kunne overleve. Hver sætning var som et knivstik direkte i en mors hjerte. Lægen så hende dybt i øjnene. Du er ved at slå dit eget barn ihjel. Stop øjeblikkeligt med alt, der kan forårsage pres, løft, lange arbejdsdage og stress. Ellers er risikoen for at miste barnet meget høj. Freja kunne kun græde. Hun havde forsøgt at være så stærk, at hun havde glemt, hvor skrøbelig hendes krop var variabel. Da lægen kaldte Lukas ind, styrtede han hen til sengen og bøjede sig tæt ind over hende. Hvad sagde lægen? Hvordan har barnet det? Freja vendte ansigtet bort. Hun ville ikke lade ham se hendes rødspringte, udmattede øjne. Lægen sagde det lige ud. Hendes graviditet er meget skrøbelig.
Hvis denne tilstand fortsætter, er det meget svært at redde den. Lukas følte sig som ramt af et lyn. Han måtte støtte sig til et bord for ikke at falde. Nej. Det kan ikke passe. Red dem, doktor. Vær venlig. Lægen så direkte på ham. Er du pårørende? Lukas' stemme sad fast i halsen. Jeg er hendes eksmand. Lægen nikkede med et alvorligt blik. Så må du handle nu. Hun kan ikke være alene. Hun kan ikke udføre hårdt arbejde. Hun kan ikke udsættes for stress. Hvis hun udsættes for mere psykisk pres, kan hun miste barnet når som helst. Lukas vendte sig mod Freja, hans øjne var blodrøde, og hans stemme var knust. Har du skjult det her for mig? Hvor længe havde du tænkt dig at bære det alene? Freja vendte stadig ryggen til, kold og afvisende. Det er min sag. Mit barn. Du behøver ikke bekymre dig. Lukas trådte nærmere, tog hendes hånd og lagde sin pande mod den. Jeg bekymrer mig. Jeg bekymrer mig så meget, at jeg ikke kan trække vejret. Jeg tog fejl. Vær sød ikke at skubbe mig væk. Hun trak hånden til sig, men lægen stoppede hende blidt. Lad være med at ophidse hende. Hendes psykiske tilstand påvirker graviditeten direkte. Lukas trådte et par skridt tilbage, med hænderne hængende slapt ned langs siden. Afmagten tyngede ham ned som et barn, der var blevet taget i at gøre noget forfærdeligt. Efter at have fået drop, blev Freja kørt til et observationsrum. Hun lænede hovedet mod væggen, med lukkede øjne, hvert åndedrag var en anstrengelse. Lukas stod ved siden af, turde ikke sætte sig, turde ikke røre hende. Han turde kun kigge. Efter lang tid åbnede Freja øjnene og sagde meget stille, jeg beder ingen om at have ondt af mig. Men barnet er uskyldig. Lukas bed tænderne så hårdt sammen, at det blødte. Jeg ved det. Jeg ved det alt for godt. Det er mig, der er skyld i, at du er i den her situation. Undskyld, Freja. Undskyld. Hun vendte sig og så på ham, hendes blik var en blanding af smerte og udmattelse. Den dag, jeg blev smidt ud, var den dag, barnet begyndte at blive svagt. Hvis jeg mister det, ved jeg ikke, hvad jeg skal leve for. Lukas' hjerte blev klemt sammen. Han støttede sig til væggen og græd i stilhed. For første gang følte han sig så usel, at han ikke engang kunne tilgive sig selv. Freja lagde en hånd på maven. Jeg vil ikke tilbage til dig. Tag ikke fejl. Jeg har bare brug for, at du ikke stresser mig. Det er alt. Lukas nikkede igen og igen. Jeg vil ikke kræve noget som helst. Bare du og barnet er i sikkerhed. Jeg gør hvad som helst. Hun lukkede øjnene, og tårerne løb. Ikke fordi hun stadig elskede ham, men fordi hun var en mor på grænsen til at miste sit barn. Lægen gav ham en seddel med en tid til opfølgning. Husk, absolut hvile, og hun skal have nogen til at passe på sig. Ellers er det farligt. Lukas hjalp Freja op, men hun undveg hans hånd og tog selv de langsomme, smertefulde skridt. Lukas fulgte efter, hver skridt føltes som at træde på glas. Da døren til klinikken åbnede sig, blæste den kolde nattevind indisk Freja knude hænderne om maven. Lukas turde kun sige én ting, jeg lader dig ikke være alene igen. Uanset hvor mange gange du smider mig væk. Hun svarede ikke. Men da hun trådte ned ad trappen, vaklede hun let. Lukas rakte hånden ud for at støtte hende. Hun skubbede den ikke væk. Kun et lille øjeblik, men det var nok til at få Lukas' øjne til at svide. Han forstod, at dette var den første og måske den sidste chance. Lukas hjalp Freja ind i bilen, hver skridt var forsigtigt, som om han bar på noget, der kunne gå i stykker. Hun var så udmattet, at hun ikke havde kræfter til at protestere. Den kolde nattevind fik hendes læber til at se endnu blegere ud. Så snart hun sad i sædet, lagde hun en hånd på maven og hviskede, lille skat, mor er ked af det. Lukas hørte det, og hans hjerte snørrede sig sammen. Han spændte hendes sikkerhedssele, så let, som om han var bange for, at et for hårdt tryk ville få hende til at forsvinde. Du skal bare lukke øjnene og hvile dig. Jeg kører dig hjem til dit værelse. Freja åbnede øjnene og så på ham, som om det var det dummeste,
han nogensinde havde sagt. Jeg skal ikke tilbage til det værelse. Hvor vil du så hen? Et sted uden dig. Ordene var skarpe og borede sig direkte ind i Lukas' bryst. Han strammede grebet om rattet. Freja, du kan betragte mig som en fremmed, hvis du vil. Men i nat kan du ikke være alene. Hun vendte ansigtet mod vinduet. Jeg har været alene, siden den dag du smed mig ud. Har du glemt det? Lukas bøjede hovedet. Han huskede hvert eneste ord, hun sagde, som et hammerslag. Han kørte i retning af et privathospital. Freja rynkede brynene. Hvor tager du mig hen? Et sted med en seng, en læge og overvågning. At sove i det kælderværelse i nat er det samme som selvmord. Hun knyttede hænderne. Du har ingen ret til at bestemme over mig mere. Lukas så ikke på hende, men hans stemme var dyb og fast. Men jeg har et ansvar for barnet. Freja tav. Hun kunne ikke benægte det. Selvom hun blokerede ham fra sit liv for evigt, var barnet i hendes mave stadig det bånd, der forbandt ham til hende. Hospitalstuen var stille, med en svag lugt af desinfektionsmiddel. Hun lå på siden med et drop i armen. Natlampen kastede et blegt lys på hendes udmattede ansigt. Lukas sad på en stol ved siden af sengen, med hænderne flettet. Han turde ikke røre hende, turde ikke tale højt. Hver gang hun anstrengte sig på grund af smerter, sprang hans hjerte et slag over. Da hun åbnede øjnene og så, at han stadig sad der, spurgte hun, går du ikke hjem? Af medlidenhed? Fordi du tog fejl? Hun vendte sig, hendes stemme var kold. Opdager du først det nu? Eller er det først, når jeg er ved at miste barnet, at du husker, du engang var min mand? Lukas bed sig i læben, til den blev blå. Jeg beder dig ikke om at tilgive mig. Men jeg beder om lov til at blive her. Du stresser mig. Det sagde lægen, ja. Så betragt mig som en stol, et glas vand. Jeg siger ikke mere. Jeg sidder bare. Hun vendte ansigtet bort, uden lyst til at fortsætte diskussionen. Men indeni var der noget, der blødgjordes. Næste morgen var Lukas ude for at købe havregrød. Da han kom tilbage, mødte han en sygeplejerske. Det er dem, der passer på hende, ikke? Hun har brug for masser af hvile og skal spise ordentligt. Lukas nikkede og gik ind på stuen og satte bakken på bordet. Men Freja så på skålen og sagde, jeg kan godt spise selv. Jeg ved det. Men han satte sig alligevel ned, åbnede forsigtigt låget og pustede på hver skefuld. Hun vendte sig væk. Jeg har ikke brug for din opvartning. Det er ikke opvartning. Lukas satte skeen fra sig, hans stemme var fuld af smerte. Det er soning. Hun lå et bittert, humorløst grin. Soning? Tror du, du kan sone for det, du har gjort? Lukas bøjede hovedet. Han havde intet svar. Stuen var tavs, kun lyden af droppet, der dryppede jævnt, brød stilheden. Lidt efter lagde Freja en hånd på maven og sukkede dybt, tydeligt utilpas. Lukas spurgte straks, har du ondt? Bare en lille smule. Skal jeg kalde på en læge? Det er ikke nødvendigt. Jeg ved, hvordan jeg skal trække vejret. Hun lukkede øjnene, trak vejret ind og pustede ud, mens hun forsøgte at holde rytmen. Han så på hende, og hans hjerte blev klemt sammen. Han mumlede, som om han talte til sig selv, jeg vidste ikke, du var så god til at udholde smerte. Freja svarede med en hæs stemme, hvis jeg ikke udholder det, hvem skal så? Hun åbnede øjnene og så direkte på ham. Ved du, at da du smed mig ud, holdt jeg om min mave og bad ved hver skridt om, at smerten måtte stoppe, så barnet kunne overleve? Lukas rystede over hele kroppen. Hans hjerte eksploderede i brystet, som om en hånd greb fat om det og klemte. Han kunne ikke lade være med at tage sig til brystet. Hvad har jeg dog gjort ved dig, Freja? Hun vendte ansigtet bort, tårer samlede sig i øjenkrogene, men hun lod dem ikke falde. Om eftermiddagen, da lægen kom for at tjekke hende, sagde han, at hun havde det bedre, men at presset let kunne vende tilbage, hvis hun var alene. Freja svarede prompte, jeg kan godt klare mig selv. Lægen rystede på hovedet. Nej,
Man kan ikke klare sig selv med en højrisikograviditet. Der skal være nogen hos hende. Lukas, der stod ved siden af, sagde stille, jeg bliver. Lægen så på dem begge og nikkede. Godt. Undgå enhver form for skænderi foran patienten. Psyken er nøglen til at bevare graviditeten. Så gik han. Tilbage i stuen var kun de to, og luften var spændt som en streng, der var ved at briste. Freja sukkede. Du behøver ikke spille skuespil så godt. Lukas så på hende med en ærlighed, der grænsede til desperation. Jeg spiller ikke skuespil. Jeg er bange for at miste de to vigtigste mennesker i mit liv. Hun rynkede brynene. 2 mennesker? Dig og barnet. Hun lå bittert. De ord sagde du ikke før. Lukas nikkede med røde øjne. Fordi jeg var en idiot før. Lidt efter faldt hun i søvn af udmattelse. Lukas trak stolen tættere på og sad stille og betragtede hendes blege ansigt. Hendes pande var let rynket af smerte. Hendes hånd hvilede beskyttende på maven, en instinktiv bevægelse. Lukas lagde en hånd på sit eget bryst, hvor hjertet bankede hårdt, som for at sone for hver eneste fejl. Han hviskede ud i luften, bare sov du. Så skal jeg nok holde mig vågen for os. Og for første gang siden skilsmissen var han oprigtig bange for, at hvis han var uopmærksom et eneste øjeblik, ville han miste dem begge. For evigt. Lukas var i færd med at dube Frejas pande med et varmt klæde, da døren til hospitalstuen fløj op. Lyden af døren, der ramte væggen, fik dem begge til at fare sammen. Lukas, mor trådte ind, med et ansigt som en tordensky. Hendes øjne spærredes op, da hun så sin søn pleje sin tidligere svigerdatter. Lukas, er du blevet forhekset? Er du gået tilbage til den tøs? Freja lukkede øjnene, hendes vejrtrækning stoppede et øjeblik. Hun havde ingen kræfter til at konfrontere kvinden, der havde skældt hende ud midt på gaden. Lukas knyttede hænderne. Mor, lad være med at råbe. Hun er svag. Svag? Hvad rager det mig, om hun er svag? I er skilt. Hun er ikke en del af den her familie længere. Hendes stemme var skarp som en kniv. Hun gik direkte hen mod sengen og mønstrede Freja fra top til tå med et foragtfuldt blik. Du er snedig, det er du. Skilt, og alligevel lader du som om, du er syg for at holde fast i min søn. Freja åbnede øjnene og forsøgte at sætte sig op. Jeg lader ikke som om. Jeg prøver bare at redde mit barn. Dit barn? Lukas, mor hvæsede. Er du sikker på, det er Lukas' barn? Ordene var som et slag i ansigtet på den syge kvinde. Frejas bryst snørrede sig sammen. Hun ville protestere, men hendes tidligere svigermors stemme overdøvede alt. En kvinde, der skjuler sin identitet, sin familie, sin rigdom. Hvorfor skulle hun ikke også skjule, hvem faren til hendes barn er? Lukas brølede, mor, ti stille. Hele hospitalstuen rystede. Ved du overhovedet, hvorfor hun skjulte det? På grund af dig. Fordi du dag ud og dag ind nedgjorde hende, kaldte hende fattig og sagde, hun klamrede sig til mig. Lene, hans mor, stivnede, men kun et sekund, før hun genvandt sin arrogante tone. Hvad er der forkert i det? Hun er jo fattig. Ved du, hvem hun er? Lukas, stemmeskælvet. Hun er adoptivdatter til Søren Lindberg. En mand, du ville neje for, hvis du mødte ham. Luften frøs til is. Lene stirrede, hendes læber bævede. Hvad? Hvad siger du? Hvilken Søren Lindberg? Den Søren Lindberg, der hentede hende den nat i regnen, hvor du smed hende ud. Freja lukkede øjnene igen, hun ville ikke høre mere. Ikke af skam, men fordi hun var for træt til at udholde flere fornærmelser. Lene var stum i flere sekunder, før hun vendte sig mod Freja med et blik, der var en blanding af chok og frygt. Er du virkelig hans adoptivdatter? Freja svarede ikke. Lukas stillede sig foran sengen som et skjold. Du har ingen ret til at spørge mere. Men Lukas. Hvorfor? Hvorfor boede hun så i en lille lejlighed med dig? Lukas råbte.
Fordi hun elskede mig. Fordi hun ikke ville have, at jeg skulle føle mig underlegen på grund af forskellen mellem os. For første gang i sit liv tog Lene et skridt tilbage. Hun stammede. Jeg vidste det ikke. Freja åbnede øjnene og så direkte på hende, udmattet, men stolt. Nej, det vidste du ikke. Og du forsøgte heller aldrig at finde ud af det. Du var kun interesseret i at ydmyge mig. Hun lagde en hånd på maven, hendes stemme var langsom. Jeg udholdt det, indtil jeg ikke kunne mere. Lene bøjede hovedet, hendes stemme var knækket. Jeg ville kun det bedste for min søn. Det bedste? Freja lå et bittert grin. Det bedste for din søn, ja. Men din svigerdatter var du ligeglad med. Lene tav. Lukas vendte sig mod hende og sagde tydeligt hvert ord. Mor, du stressede hende så meget, at hun er ved at miste barnet. Lægen siger, at en gang til, og så er det for sent. Hans mors ansigt blev askegråt, hendes hænder rystede. Nej. Det var ikke min mening. Lukas rystede opgivende på hovedet. Mening eller ej, du gjorde det. Luften var tyk og tung som bly. De stod alle tre i en larmende stilhed. En læge trådte ind, så Frejas blege ansigt og sagde med streng stemme, jeg må bede familien om ikke at skændes foran patienten. Hendes psykiske tilstand er meget ustabil. Freja lagde sig ned, hvid i ansigtet, og en svag krampe trak sig sammen i hendes mave. Lægen undersøgte hende straks og rynkede brynene. Det er ikke godt. Hun er alt for stresset. Lukas vendte sig mod sin mor, hans stemme rystede, men var skarp. Mor, gå ud. Jeg beder dig. Lene åbnede munden for at sige noget, men da hun så Frejas mave trække sig sammen, blev hun forskrækket, bakkede og forsvandt hurtigt ud af rummet. Døren lukkede. Freja begyndte at græde, lydløst. Tårerne løb bare stille ned i puden. Lukas turde ikke røre hende. Han stod bare og så på kvinden, der engang var hans kone, nu alene med al den smerte, han og hans familie havde forårsaget. Freja, hans stemme knækkede, selv hvis jeg undskylder resten af mit liv, vil det ikke være nok. Hun åbnede øjnene og så på ham gennem tårerne. Jeg har ikke brug for din undskyldning. Jeg har bare brug for fred til at redde mit barn. Lukas slugte klumpen i halsen og sagde meget stille, jeg vil give dig al den fred, du har brug for. Hun lukkede øjnene og svarede ikke. Men for første gang sagde hun ikke, gå. Og for Lukas var det mere end et spinkelt håb. Freja blev flyttet til en privat observationsstue, mere stille og afskærmet for støjende besøg. Hun lå på siden, droppet dryppede, og hendes vejrtrækning var jævn, men svag. Hver gang maven trak sig let sammen, lagde hun hånden på den, som om barnet ville glide fra hende, hvis hun slap. Lukas købte grød, blandede saftevand, skiftede varme klude, gjorde alt, hvad han kunne. Han gjorde det ikke af pligt, men fordi synet af hendes skrøbelige krop lammede ham af frygt. Han satte grøden på et lille bord og sagde sagte, Freja, spis lidt, så barnet får det bedre. Hun så ikke på ham, sagde kun stille, senere. Han gav ikke op. Han trak sig tilbage til stolen, sad tav som en skygge, forstyrrede ikke, pressede ikke, men var der altid. Om middagen kom lægen med nye instrukser. Hun skal have nogen hos sig døgnet rundt. Hun må ikke være alene. En pårørende skal underskrive en aftale i aften. Lukas nikkede bestemt. Jeg skriver under. Jeg bliver. Freja rynkede brynene. Det behøver du ikke. Jo, det gør jeg, svarede Lukas, hans stemme var kvalt. Om eftermiddagen dukkede Lene op foran døren til stuen. Hun var ikke længere aggressiv, ikke længere hundlig. Hun stod sammenkrøbet uden for døren som en, der havde mistet al retning. Da Lukas kom ud, bøjede hun hovedet og turde ikke se ham i øjnene. Må jeg komme ind og se hende et øjeblik? Jeg vil sige undskyld. Lukas stod stille i et par sekunder, før han åbnede døren for hende. Freja sad op af puderne, hendes ansigt var roligt, men hendes blik var så koldt, at det fik enhver til at tøve. Lene trådte nærmere med rystende hænder. Freja. Mor er ked af det.
Freja svarede ikke, nikkede ikke, rystede ikke på hovedet. Hun stirrede bare ud i luften. Lene sagde med grødet stemme, jeg var hidsig. Jeg sagde forkerte ting. Jeg vidste ikke. Jeg vidste ikke, du var så god. En tåre faldt ned på hendes hånd. Men Freja var stadig tavs. Ikke fordi hun var ond, men fordi hun var for træt til at tilgive. En undskyldning nu føltes bare som salt i et åbent sår. Lene bakkede, tårerne løb ned af hendes tinninger. Hvis du ikke vil se på mig, forstår jeg det. Bare du og den lille får det godt. Så vendte hun sig og gik, hendes skuldre rystede som en, der lige havde mistet noget, der var større end stolthed. Lukas så efter hende med røde øjne, før han gik ind igen. Han så, at Frejas øjne var lukkede, hendes vipper var let fugtige. Græder du? spurgte han. Nej, svarede hun, men stemmen skælvede. Lukas ville tage hendes hånd, men turde ikke. Hun var for skrøbelig. Som et stykke papir, der ville gå i stykker ved den mindste berøring. Han sagde stille, hvis du ikke kan tilgive mor endnu, forstår jeg det. Hun åbnede øjnene og kiggede op i loftet. Jeg har ikke brug for hendes tilgivelse. Jeg har brug for fred. Lidt efter kom lægen ind for at tale med Lukas om hendes plejeplan. Han gik ud på gangen for at skrive under. Freja var alene. Lige i det øjeblik vibrerede hendes telefon. En besked løste op på skærmen. Jeg savner dig. Hvornår kommer du hjem til mig? Det var fra Camilla, kvinden, der havde overfuset hende på gaden. Kvinden, der angiveligt var Lukas' nye kæreste. Ordene borede sig ind i hendes bryst. Freja satte sig prompte op, og maven spændte sig igen af chokket. Hun åbnede beskeden. Jeg troede, han var færdig med dig. Hvorfor klamrer du dig stadig til ham? I er skilt, lad ham være i fred. Kvinder, der bruger en graviditet til at genere en mand, er det værste, der findes. Freja greb så hårdt om telefonen, at hendes knoer blev hvide. Hvert ord var som et slag, der rev den smule fred, hun lige havde fundet, i stykker. Hun rystede af vrede og frygt. Bange for at miste barnet, bange for stress, bange for at de giftige ord ville knække hende. Hun spurgte sig selv, han sagde, han ikke havde kontakt med hende mere. Hvad er det her så? Lige i det øjeblik trådte Lukas indisk. Han så hendes forandrede ansigtsudtryk og blev panisk. Hvad er der galt? Har du ondt? Freja holdt telefonen op foran ham, hendes stemme var iskold. Du sagde, du havde afsluttet det med hende, ikke sandt? Lukas så på skærmen og blev kridhvid i hovedet. Det er ikke mig, der har skrevet det. Det er Camilla. Hun prøver bevidst at provokere dig. Freja lå et bitter grin. Så er jeg stadig bare en joke i andres øjne. Nej. Jeg har brudt med hende. Jeg sværger. Hun vendte sig væk. Jeg er ligeglad med, hvad du sværger på. Jeg ved bare, at du ikke kan beskytte min fred. Du kan ikke engang skærme mig for en simpel SMS. Lukas følte sig som ramt i hjertet. Jeg skifter nummer. Jeg blokerer hende. Freja afbrød ham. Jeg vil udskrives. Det kan du ikke. Lukas var desperat. Du er svag, det er farligt at tage hjem. Hun så på ham, hendes blik var ikke længere vredt, men opgivende. Jeg vil væk herfra. Væk fra dig, væk fra dine folk, væk fra alt, der stresser mig. Lukas vaklede, som om alle kræfter var suget ud af ham. Freja, så ikke sådan. Jeg skal nok beskytte dig. Jeg skal nok. Nej, sagde hun, hendes stemme var skarp som en kniv. Du kan ikke beskytte noget som helst. Hun lagde en hånd på maven og hviskede, mor skal passe på dig. Mor lader ingen gøre dig ondt mere. Lukas faldt på knæ ved siden af sengen og tog sig til hovedet. Jeg beder dig. Lad være med at gå. Men Freja vendte ansigtet ind mod væggen og så ikke på ham mere. Og det var i det øjeblik, Lukas indså, at han måske ville miste hende for anden gang. Denne gang ikke på grund af vrede, ikke på grund af fattigdom, men fordi hun ikke længere havde kræfter til at tro på ham.
Freja vendte ansigtet ind mod væggen, så stille, at man kunne høre droppet dryppe. Lukas stod ved siden af sengen, med slappe arme og et tomt blik, som en mand, der var blevet smidt ud af sit eget liv. Han ville holde om hende, men hans hænder havde ikke længere ret til at røre hende. Han ville sige undskyld, men ordet var meningsløst nu. Det kunne ikke redde barnet, og det kunne ikke genopbygge tilliden. Lige i det øjeblik trådte lægen ind efter en hurtig undersøgelse. Hendes tilstand er svingende. Endnu en stressreaktion, og det kan være farligt. Jeg vil anbefale, at familien overvejer en indlæggelse i et par dage. Freja åbnede øjnene, hendes stemme var træt. Jeg har ikke råd til en lang indlæggelse. Lægen så på Lukas. De er barnets far, ikke sandt? Lukas knyttede hænderne. Ja. Jeg betaler for alt. Freja sagde koldt, det har jeg ikke brug for. Lægen rynkede brynene. Det har de måske ikke. Men det har barnet. Kun en sætning, men den var som en kniv, der skar igennem det sidste panser, Freja brugte til at beskytte sin sorg. Hun stivnede, brystet snørrede sig så meget sammen, at hun ikke kunne trække vejret. Lægen fortsatte, de har ret til at være vred på barnets far, ret til at forlade ham. Men de har ikke ret til at lade deres følelser påvirke graviditeten. Freja bed sig i læben, og tårerne løb. Ikke af svaghed, men fordi han ramte hendes dybeste frygt. Lukas hørte det, og hele hans krop rystede. Han havde aldrig følt sig så ubrugelig. Lægen forlod stuen, og kun de to var tilbage i stilheden. Lukas gik hen og satte sig på sengekanten, men holdt afstand. Freja, jeg ved, du ikke vil se på mig. Men du har brug for pleje. Jeg bliver uden for døren. Jeg kommer ikke ind, hvis du ikke giver lov. Hun lukkede øjnene. Gå ud. Lukas rejste sig og bakkede. Jeg går ud. Men jeg står lige uden for døren. Hvis du mangler vand, henter jeg det. Hvis du har ondt, kalder jeg på en læge. Jeg tvinger dig ikke til at tilgive mig. Jeg er der bare, så du ved, der er nogen, der våger over dig. Hun svarede ikke, men hendes hjerte var i oprør. Ikke fordi hun blev blød, men fordi hun forstod, at hvis der ikke var nogen, ville det gå ud over barnet. Lukas stod uden for døren, lænede sig op ad væggen som en vagtpost. Hans telefon vibrerede uafbrudt. Det var Camilla. Kvinden, der havde forårsaget den misforståelse, der fik Freja til at ville gå. Lukas tog telefonen. Lad være med at ringe til mig mere. I den anden ende lød en bitter latter. Hvorfor er du så sur? Har hun fået dig helt rundt på gulvet? Lukas' stemme var anstrengt. Hun er ikke hende. Hun er mor til mit barn. En isnende stilhed. Så sagde Camilla syrligt, mor til dit barn? I er skilt. Vil hun stadig klamre sig til dig? Lukas greb så hårdt om telefonen, at hans knogler blev hvide. Hold din mund. Det er din skyld, at Freja blev stresset og næsten mistede barnet. Jeg kan anmelde dig for chikane. Noda, så forfærdeligt. Jeg har ikke tid til det pjat. Så lagde Camilla på. Lukas pustede ud og lænede sit hoved mod væggen. Han var udmattet, men turde ikke forlade sin post foran døren, ikke engang i et par sekunder. Han hviskede, jeg har gjort hende så meget ondt. Fra nu af vil alt, hvad jeg gør, kun være for at lindre hendes smerte en lille smule. Indenfor lå Freja stille med hånden på maven. Hun havde hørt det hele. Hun vidste, Lukas stod udenfor. Vidste, han skændtes for at beskytte hende. Men hendes hjerte var fyldt med gamle ar. De helede ikke let, og hun kunne ikke bare stole på ham igen. Hun spurgte sig selv, hvis han virkelig har forandret sig, er det så for sent? En svag krampe trak sig sammen i hendes mave. Hun lukkede øjnene og forsøgte at trække vejret langsomt, som lægen havde sagt. Men ensomheden ramte hende hårdt. Alene på et hospital, uden nogen ved sin side, uden at vide, hvad fremtiden ville bringe. Hendes tårer løb baglæns ind i puden. Hun ville være stærk, men hun var også bare en kvinde, der forsøgte at holde fast i et lille liv med hvert eneste åndedrag. I det øjeblik gik døren til stuen forsigtigt op.
Lukas stak hovedet ind, hans stemme var svag som et pust. Jeg kommer ikke indisk. Jeg vil bare spørge, om du har ondt. Skal jeg hente noget vand? Freja vendte ansigtet bort og svarede ikke. Lukas nikkede. Jeg stiller et glas vand her. Så går jeg ud igen. Han satte glasset på bordet, gik ud og lukkede døren. Uden et ord mere. Freja åbnede øjnene og så på glasset og på den lukkede dør. De var begge ved at lære noget, de aldrig havde vidst. At elske igen er sværere end at blive skilt. Men svær betyder ikke umuligt. Sent om natten var gangen kun oplyst af et svagt, grønligt lys. Lukas sad på en ventestol, turde ikke sove. Han lukkede kun øjnene et par minutter ad gangen, før han får op og kiggede på døren. I en kort drøm så han Freja ligge på gulvet i kælderværelset, hulkende med hænderne om maven. Han vågnede med et sæt, gispende efter vejret, og tørrede den kolde sved af panden. Han sagde stille, jeg vil aldrig lade det ske igen. Uanset hvor meget du hader mig. Han vidste ikke, at indenfor åbnede Freja også øjnene midt om natten, lagde en hånd på maven og hviskede, lille skat, hvis mor falder, må du love mig ikke at falde med. Hun græd, men så stille, at manden udenfor ikke kunne høre det. Hospitalet var stille som graven. Freja lå på siden, hånden let hvilende på maven, hendes vejrtrækning var jævn, men frygten lurede som en skygge. Uden for døren sad Lukas på en ventestol, hovedet faldet ned på brystet, i en urolig søvn, som om han vogtede over dem begge. En svag lyd kom fra stuen. Lukas? Er du der? Frejas stemme var så svag, at den næsten opløstes i luften, men Lukas sprang op øjeblikkeligt og styrtede hen til døren. Hvad er der? Har du ondt? Han blev stående udenfor, turde ikke gå indisk. Hun slugte en klump i halsen. Jeg har lidt svært ved at trække vejret. Lukas tøvede ikke et sekund. Han skubbede døren op, gik ind og greb fat i sengekanten. Jeg kalder på en læge. Hun greb fat om hans håndled. Hendes hånd var så kold, at det gav et sæt i ham. Lad være med at gå. Bliv bare her et øjeblik. Ordene fik Lukas' bryst til at snøre sig sammen. Kvinden, der havde været så stærk, at hun alene havde forladt et hus fuld af smerte, holdt nu fast i ham med en svaghed som et efterårsblad. Han blev stående, hans egen hånd hvilede på sengekanten, for at holde den afstand, hun havde bedt om. Jeg er her. Jeg går ingen steder. Freja lukkede øjnene, hendes vejrtrækning var hakkende, men faldt så langsomt til ro. Lukas så hende ryste let. Han var fyldt af en blanding af ømhed og rædsel. Rædsel for, at han ville miste dem, hvis han kiggede væk et eneste sekund. Lidt efter slap hun hans håndled og vendte sig ind mod væggen. Du kan gå og hvile dig nu. Jeg har det fint. Lukas ville sige, at han ikke kunne gå, men han svarede kun sagte, okay. Jeg går udenfor. Han gik ud, lukkede døren, lænede sig op ad væggen, og brystet smertede, som om nogen skar i det. Tidligt om morgenen begyndte det at styrte nederst. En stemme lød over hospitalets højttalere, strømafbrydelse i afdeling B, teknisk personale er på vej. Frejas stue lå i afdeling B, Lukas for op, hjertet hamrede. Han løb hen til døren, og så lyset blinke ustabilt. Pludselig lød et højt bump indefra. Freja? Han styrtede indisk. Hun stod lænet op ad væggen, den ene hånd på maven, ansigtet blegt, sveden havlede af hende. Droppet var slukket, og slangen hang løst. Barnet sparker så hårdt. Det gør så ondt. Lukas var i panik. Sæt dig ned. Sæt dig ned her. Han hjalp hende over på sengen, hans hænder rystede så meget, at han ikke kunne ramme knappen til at hæve sengegærdet. Han løb ud og råbte på en læge, hans stemme var fuldstændig kvalt. Hjælp! Stue 312. En læge kom løbende, undersøgte hende og råbte, blodtrykket falder hurtigt. Vi skal have hende ned på intensiv. Lukas stod som ramt af et lyn. Luften blev tynd, og hans hjerte føltes som om, det ville springes. Lægen råbte, de er pårørende, kom og hjælp os. Lukas løftede øjeblikkeligt Freja op og løb efter borgeren.
Hun klamrede sig til hans skjorte, hendes læber var hvide. Det gør så ondt. Jeg er så bange. Lukas hørte det og følte trang til at falde på knæ. Det er okay. Jeg er her. Jeg går ikke fra dig igen. Aldrig. Jeg beder dig, hold ud. Hun forsøgte at smile, men hendes øjne var røde. Hvis der sker mig noget, så lov mig at elske barnet. Lukas lagde en hånd over hendes mund. Sag ikke sådan. Det må du ikke. Jeg tillader det ikke. Lægen trak ham væk. De er i vejen. Gå udenfor. Døren til intensivafdelingen lukkede sig foran ham. Lyden af låsen var som en dom. Lukas stod som forstenet, hans hænder rystede, hans knæ var ved at give efter. Venteværelset var iskoldt. Lukas sad alene, hænderne flettet, hovedet bøjet. Hvorfor? Hvorfor skulle hun ende her? Hans stemme var forsvundet. I det desperate øjeblik vibrerede hans telefon. Det var hans mor. Kommer du ikke hjem? Hvor er du? Lukas forsøgte at holde sin stemme rolig. Jeg er på hospitalet. Er du syg? Freja? Det er kritisk. Der var stille i den anden ende. Så sukkede hans mor. Lukas, nogle ting opdager man først værdien af, når man har mistet dem. Men andre ting. Hvis man stadig har en chance, så må man holde fast i dem. Lukas knugede telefonen. Jeg ved godt, du aldrig brød dig om hende, mor. Men jeg tog fejl. Jeg tog så gruelig fejl. Hans mor lød, som om hun græd. Hvis du kan redde det, så red det, min dreng. Lad være med at vente, til det er for sent. Opkaldet sluttede. Lukas så på døren til intensiv. Hans blik var en blanding af fortvivlelse og et spinkelt håb. Han rejste sig og knyttede hænderne. Hvis hun klarer den, sværger jeg, at jeg vil bruge resten af mit liv på at gøre det godt igen. I det øjeblik gik døren op. En læge kom ud med et alvorligt ansigt. Lukas styrtede hen. Hvordan er hun det? Lægen trak vejret dybt. Situationen er meget anspændt. Vi kæmper for at stabilisere hende. Lukas stivnede. Lægen fortsatte, men hun bliver ved med at kalde på dig. Det virker, som om hendes psyke klynger sig til dig. En varm tåre trillede ned af Lukas, kind. Han vidste, det var den sidste tyndetråd mellem ham og den kvinde, han engang havde mistet. Indenfor på intensiv var alt kaos. Lyden af hjerteovervågningen, der kørte faretruende hurtigt, læger, der råbte ordrer, metalinstrumenter, der klirrede. Hver lyd var som et hammerslag mod Lukas' ører, der stod udenfor. En læge kom ud, hans kittel havde et par blodstænk. Lukas greb fat i hans skuldre. Doktor, red hende. Jeg beder dem. Lægen sagde det uden omsvøb. Graviditeten er i fare. Vi har brug for en pårørendes underskrift på en samtykkeerklæring. Prioritter mor eller prioritter barn? Hele gangen svajede. Verden forsvandt under Lukas' fødder. Han stammede som en mand, der havde mistet sin sjæl. Kan I ikke redde dem begge? Gør alt, hvad I kan, for at redde dem begge for mig. Lægen lagde en tung hånd på hans skulder. Vi vil gøre vores bedste. Men de skal underskrive her, i tilfælde af det værste. Den, der skriver under, skal være den lovmæssige ægtemand. Sætningen var som en kniv, der blev vredet rundt i Lukas' hjerte. Han var ikke længere hendes mand. Han havde ikke engang ret til at skrive under. Lægen spurgte igen, hvilken relation har de til patienten? Lukas' stemme var kvalt. Jeg er den eneste, hun har. En sygeplejerske kom løbende ud. Hun bliver ved med at kalde på dem. Uafbrudt. Lukas' hjerte blev klemt sammen. Han tog kuglepennen, hans hånd rystede. Han skrev under, som om han underskrev sin egen skæbne. Vær sød at redde dem. Hvis det kræver et liv, så tag mit. Lægen nikkede og gik ind igen. Døren lukkede. Lukas sank ned på en stol,
tog sig til hovedet, og i hans sind afspilledes kun smertefulde billeder. Freja i regnen den dag, de blev skilt, med hånden på maven, ingen vidste, hun var gravid. Freja, der spiste instantnudler i det fugtige kælderværelse, med trætte øjne. Freja, der kæmpede for at forsørge barnet i sin mave med sine egne, rystende hænder. Freja, der faldt om på fortovet, med hånden om maven, mens hun forsøgte at undertrykke et skrig. Alt sammen var som tusindvis af knive, der borede sig ind i hans hjerte. En lille lyd ved siden af ham. En dreng på omkring 4 år, der fulgtes med sin mor, holdt en pakke kiks. Drengen stirrede på Lukas og spurgte, onkel, hvorfor græder du? Det er kun børn, der græder. Voksne ser dumme ud, når de græder. Lukas pressede et smil frem og tørrede øjnene. Onkel er lidt bange. Drengen lagde hovedet på skrå. Bange for hvad? Onkel er bange for at miste en, han elsker. Drengen rakte kiksene frem. Så tag den her. Min mor siger, at hvis man er ked af det, hjælper det at spise noget sødt. Lukas tog pakken og klemte den let. Tak, min ven. Jeg håber, du altid vil huske at passe på dem, du elsker. Drengen nikkede alvorligt. Det kan jeg godt. For jeg er en sød dreng. En uskyldig sætning, men den fik endnu en tåre til at falde fra Lukas' øje. For han vidste, at han ikke havde været en sød dreng. Indefra lød en alarm. Et langt, skinger bip fra en maskine. En læge kom styrtende ud, hans stemme var anspændt. Lukas. Det ser meget slemt ud. Hun kæmper, men hun er ved at løbe tør for kræfter. Kom indisk. Vi tror, du skal sige noget til hende. Lukas sprang op, som kaldet fra afgrunden. Han styrtede ind uden at tænke. Freja lå i sengen, ansigtet kridhvidt, læberne blå, hjerteovervågningen viste en flad linje. Hendes øjne var knap åbne. Lukas. Gå ikke. Han greb hendes hånd og lagde sit ansigt tæt ind til hendes. Jeg er her. Jeg går ingen steder. Jeg har lovet dig det. Hun kæmpede for at få luft. Hvis der sker mig noget, så lov mig at elske barnet for mig. Nej. Lukas brød hulkende sammen. Så er ikke sådan. Jeg tillader dig ikke at gå. Freja forsøgte at smile, et smil så smertefuldt, at det knuste hans hjerte. Vær ikke sur på mig. Jeg er bare så træt. Lukas, hjertet splindredes. Du må ikke forlade mig. Du må ikke forlade barnet. Hører du? Jeg tog fejl, jeg tog så gruelig fejl. Men giv mig en chance til at gøre det godt igen. Bare en. Freja, jeg beder dig. Hun lukkede øjnene, hendes åndedrag stoppede. Hjertemonitoren viste en lang, lige linje. Lægen råbte, klargør defibrillator. Lukas blev trukket væk fra sengen. Han skreg, Freja, du skal leve. Jeg beder dig. Første stød. Ingen reaktion. Andet stød. Stadig ingenting. Tredje stød. Et lille bip lød. Så et mere. Og et til. Hjerterytmen vendte tilbage. Lægen pustede ud. Der er håb. Fortsæt overvågning. Lukas sank sammen på gulvet, med hænderne for ansigtet, og gråden brød løs ukontrolleret. Han hviskede, som om hvert ord var blod. Freja. Du skal leve, så jeg kan få lov til at elske dig igen. Flere timer senere blev Freja flyttet fra intensiv. Hendes ansigt var stadig blegt, men hendes vejrtrækning var mere jævn. Lukas fulgte tæt efter borgeren, hans hånd rystede så meget, at han ikke kunne knytte den. Da hun åbnede øjnene på klem og så ham, vibrerede hendes øjenvipper let, som om hendes sjæl lige var vendt tilbage til kroppen. Han bøjede sig ned, hans stemme var hæs som vinden. Kan du høre mig? Jeg er her. Freja så på ham i lang tid, hendes øjne var røde af udmattelse. Lad være med at græde. Lukas pressede et grin frem, men en tåre faldt ned på hendes pude.
Jeg græder ikke. Det er bare støv. Støv i øjet. Hendes gamle undskyldning, som han nu gav tilbage til hende som en stille indrømmelse. Han havde været så bange for at miste hende, at han ikke længere kunne skjule noget. Freja rakte en svag hånd frem og rørte ved hans håndryg. Kun et sekund, men det var nok til, at Lukas forstod, at den ismur om hendes hjerte var begyndt at slå revner. De følgende dage forlod Lukas knap nok hospitalet. Han passede hende med hver skefuld grød, hver glas vand, hver lille bevægelse. Freja sagde ikke meget, men hendes blik var ikke længere koldt. Hver gang hun vågnede, var det første, hun så, ham. Han var blevet tydeligt tyndere, ryggen var krumbøjet af søvnmangel, men hans blik var altid ømt, som om han var bange for at gøre hende ondt med den mindste berøring. En eftermiddag, mens han rettede på hendes pude, sagde Freja stille, Lukas, hvorfor tager du ikke hjem og hviler dig lidt? Han rystede på hovedet. Jeg har hvilet mig. Hvor har du sovet? På ventestolen. Freja vendte sig væk for at skjule et lille smil. Du er en idiot. Han bøjede sig tættere på og sagde sagte, så længe du er her, er jeg gerne en hvilken som helst slags idiot. Freja svarede ikke, men kiggede ned på sin mave. Barnet var der stadig. Først nu turde hun tro på det. Da Freja var stærk nok til at gå en tur i hospitalshaven, var solen mild, og vinden legede i hendes hår, hvilket fik hende til at se forunderligt blid ud. Lukas gik tæt ved hendes side, med en hånd klar bag hendes ryg, i tilfælde af at hun mistede balancen. En lille dreng løb forbi, vendte sig om, kiggede på hendes mave og spurgte, Fru, er der en gaveæske inde i din mave? Freja brast i latter, mens Lukas næsten fik noget galt i halsen. En gaveæske? Drengen fortsatte med funklende øjne, hvis det er en gaveæske, så vil jeg puste på den, så den vokser hurtigere. Han pustede mod hendes mave, og Freja holdt sig på maven og lå. Lukas stod ved siden af og så på scenen, og hans hjerte føltes, som om det endelig var faldet på plads. En lille, uskyldig gestus var nok til at hele de dybeste sorg. Da drengen var løbet videre, sagde Freja stille, tilsyneladende findes der stadig ting, der kan gøre mit hjerte let. Lukas svarede, du skal bare sige til. Uanset hvad, vil jeg være her sammen med den gaveæske. Freja slog ham let på armen. Lad være med at være plat. Men hendes stemme var blød som et vandløb. Den dag, Freja blev udskrevet, var det ikke kun hende, der blev genfødt. Det var også Lukas, som om han havde fået et nyt liv. Han fulgte hende ud af hospitalet, bar hendes taske og fulgte hvert af hendes skridt med øjnene, som om hvert eneste var mere værdifuldt end hans eget liv. I bilen på vej hjem så Freja ud af vinduet og spurgte, hvis vores barn en dag spørger, hvorfor mor og far engang var for hinanden, hvad vil du så svare? Hans stemme var dyb. Jeg vil sige, at far engang var en stor idiot. Men det var på grund af det, at far lærte at elske rigtigt igen. Vil du bebrejde mig? Hvis du vil, tager jeg imod det. Freja så på ham i lang tid, og hendes øjne lyste af den følelse, han havde længtes efter i månedsvis. Barnet vil ikke bebrejde dig. For mor har allerede tilgivet. Lukas vendte sig mod hende, hans bryst snørrede sig sammen. Hvad sagde du? Du hørte, hvad jeg sagde. Hvorfor spørger du? Hun lagde hovedet på skrå, hendes stemme var svag som et kald fra dybt inde i hendes hjerte. Jeg tilgiver dig. Lukas kunne ikke sige noget. Han tog hænderne op foran ansigtet, og hans skuldre rystede. Freja tog hans hånd. Lad være med at græde. Jeg er meget let at overtale. Et par måneder senere var det lille hus, hvor de engang havde underskrevet deres skilsmissepapirer, nu fyldt med latter og duften af varm grød. Lukas holdt deres lille søn i armene. Han var født sund og rask, med store, runde øjne ligesom Freja. Den lille dreng puttede sit hoved ind til hans bryst og spurgte med en uskyldig stemme, Far, da jeg var inde i mors mave, snakkede du så med mig? Lukas smilede. Ja. Far sagde undskyld til dig rigtig mange gange. Hørte du det? Ja. Den lille dreng lagde en hånd på sin fars bryst. Jeg har tilgivet dig. Freja stod på afstand og så på de to. Hendes tårer løb, men hun smilede. Alt, hvad hun havde udholdt at blive smidt ud,
at være alenemor i mørket, at kæmpe for at redde sit barn, var nu blevet vekslet til dette øjeblik, fyldt med varme. Lukas gik hen og omfavnede hende bagfra, holdt let om hendes talje. Freja, tak fordi du fødte vores barn. Og tak fordi du fødte mig på ny. Hun lænede sit hoved mod hans skulder. Vi er hjemme nu, Lukas. Vinduet stod åbent, og sollyset strømmede ind, som om hele verden drog et lettelsens suk. Nu var disse to mennesker endelig havde fundet hinanden igen. Ikke på grund af held, men fordi de var blevet voksne nok til at holde fast i hinanden. Et kapitel sluttede, og en familie begyndte. Historien om Freja og Lukas er en stærk påmindelse om, at selv i de mørkeste tider kan tilgivelse og ægte anger finde vej. Deres rejse viser os, at vi aldrig skal tage dem, vi elsker, for givet. Hvad synes du er den vigtigste lektie, vi kan lære af deres historie? Del dine tanker i kommentarerne herunder. Og hvis denne historie rørte dig, så glem ikke at give videoen et like, del den med dine venner, og abonner på kanalen for flere historier, der går lige i hjertet. Tak fordi du så med.